brug for din hjælp. Der er ikke nogen, der kan genkende mig. Du skal bare være ligesom mig. Man er med i en masse reality-programmer og sådan noget. Hvad mener du? Altså, jeg har været med i cirka 25 tv-programmer, og prøv at se, hvor kendt jeg er blevet. Hvad for nogle tv-programmer? Altså, du kan jo vælge at være med i Hvem vil være millionær, eller For lækker til love, eller et eller andet. Så er jeg sikker på, at alle vil komme til at kende dig bagefter. Men hvordan kommer jeg med? Altså, jeg kunne være en tryllebæk. Så kan jeg trylle lidt i alle tv-programmerne. Hvem er den hen? Hvordan skal han kunne lære mig noget? Hey Jule, det er Gustav her. Du lægger lidt til krænk, skatter. Nå Jule, for at blive lækket som mig, er der 3 ting, du skal igennem. Det første er din stil, og det andet er dit udseende, og det tredje er din udstråling. Hvis vi starter med din stil, Jule, oh my god, den er så last year. Du skal se ud som mig i stedet, så bliver din hot let tilbage. Nå, først skal du have nedringet. Det er jo rigtig godt for dig, ikke? Og en stramme bukser, så din nummer kommer i fokus. Så er du på vej til at ligne en hot julemand. Men oh my god, Julie, dit udseende, der er du heldig, at vi har os alle sammen på i studiet. Hej Snuske, jeg må sige, du ser fantastisk ud i dag. Jeg over en gang. Du sætter dig ned på din store, flotte, brede nummer en gang. Så skal det se og det jeg starter med at gøre, det er, at jeg smører dig ind i en creme. Og det er en sydafrikansk creme. Den er fyldt med de fineste, frisk tappede elefantekskrementer. Antioxidanter, som trænger helt ind og gør din hud blød og fugtig. Jeg smører det lige på her engang. Sådan. Får du lidt på der? Ja, kan du se i spejlet en gang? Det virker allerede, du ser 100 år yngre ud. Jeg må sige, fantastisk. Så er der lige en anden ting, vi skal have ordnet lidt. Det der garn der, det splitter for meget. Vi skal lige have gjort noget ved spidserne en gang. Sådan, så er dit skæg studset og fint. Og der er lige en sidste ting, vi skal have ordnet, og det er din udstråling. Og der skal vi igen tilbage til vores allesammens Gustav. Hej igen, Snuske. Nå, for at gøre noget af din udstråling, er du nødt til at lære at danse ligesom mig. Nina, tak derfra. Jeg som har faldet ned for et meget højt højhus. Så når man dig synge, og man ser bare jorden komme nærmere og nærmere, så rammer man endelig jorden, og hold kæft, så bliver du stille. Det her, det var lige døren derovre. Godt, tak. Hej med dig, hvad hedder du? Jeg hedder Julemanden. Og hvor gammel er du? Jeg er 215 år. Og hvad vil du gerne synge for os i dag? Jeg vil gerne synge Jingle Bells. Julemanden, altså rimelig. Remi, mor, program. Do anything and play from tonight. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. To that and one more song to play. Jingle bell, jingle all the way. Oh. Altså, skal være ærlig, så kunne jeg faktisk godt lide det. Men fordi Blackman har tog sådan en blød fisk i hovedet, så bliver jeg simpelthen taget noget til at sige nej. Ja, det er den der, har nej. Ja, nu gør vi bare en forskel, men hold kæft mand, det var sgu jeg kunne lide. Det fandme. Det var abstrakt, det var ekstravagant, det var kunst på meget højt plan. Det var lækkert, det var fandme. Tak for det. Jeg skulle pisse. God aften og velkommen til Hvem vil være millionær i udspil. Mit navn er Hans Pilgaard. Lad os sige det på aftenens deltagere. Olof Allan Christensen.
snærper gevaldigt derhen af. Hej alle sammen. Mette Andersen. Ja, Hans, vi har travlt lidt også. Kom videre, kom. Vi har travlt. Svend Aara. Hey, Alexander. Henrik Anthony. Hej alle sammen. Poul Gårdhøj. Kom her, øjnene tak. Marianne Holmand. Lars Christen. Ja. Og Julemand. Lad os se, hvem der hurtigt taster. Og det var Julemanden. Lad os quizze. Her kommer første spørgsmål til en værdi af 1000 kroner. Hvad farve har en nissehue? Er den A gul, B blå, C grøn eller D rød? Det er i hvert fald ikke grøn eller gul. Jeg tror, den er blå eller rød. Jeg siger blå. Nej, rød. Og det er dit endelige svar. Ja. Hvis du havde sagt blå, så havde vi måttet sige farvel. For rød er det rigtige svar. Fordi Julemanden står på. Videre til andet spørgsmål til en værdi af 2000 kroner. Hvad hedder det mest populære rensdyr? A. Jan Erik, B. Ralf, C. Rudolf eller D. Hans Jørgen? Og det er aldrig mig, der har styr på sådan noget. Jeg kunne godt tænke mig at ringe til julemor, fordi hun ved alt om det. Vi ringer til julemor. Ja, god aften, julemor. God aften, julemor. Det er Hans Pilgaard fra Hvem vil være millionær? Hej. Vi har din mand, Julemanden, inde i studiet, og han har problemer med et spørgsmål. Så om lidt får I 30 sekunder til sammen at finde det rigtige svar. Tiden starter. Hej, julemor. Hej. Hvor har du været? Nej, prøv at høre, vi har kun 30 sekunder til at svare på et spørgsmål. til at sige, at du har været væk, og katten har skidt på gulvet. Og Nej, hvad hedder det mest populære? Nej, kun lige at høre, hvad jeg har at sige. Jeg savner, og gaverne er også væk. Nej, Hvad skal jeg julemor. gøre? Nej, julemor. Tiden er desværre gået, og jeg skal til at have et svar. Så siger jeg Ralf, fordi kortest at kalde på. Okay. Ralf. Er det svært forkert svar? Rudolf var det rigtige. Det var hyggeligt at have dig i studiet. Alle sammen for Julemanden en stor hånd. Det hele er bare gået galt. Rolig nu. Rolig nu. Du skal bare få dig en bandana, så tror jeg, du får det meget bedre. Tror du? Nej, det tror jeg ikke. Nå, du får den sidste udvej. Du kan jo vælge at redde den mands ben, eller du kan vælge at blive populær igen. Jeg har en familie op og sørg. Jeg vil gerne gøre det rigtigt og redde den her mands ben. Men på den anden side er det også lidt svært, når man gerne vil være en god julemand. Og især når der er ikke nogen, der godkender en. Men jeg vil gerne give manden benet tilbage. Hurra! Han tænkte ikke på sig selv. Han reddede den mands ben. Men det bliver han jo ikke populær af. Men han måtte jo ikke, hvad der BR, for at købe de aller sidste gaver. Julemand, du er altså populær alligevel. Han reddede nattens ben, og det var en god gerning. Han tænkte ikke kun på sig selv, han tænkte på den anden. Og det er jo det, julen handler om. Glædelig jul!
det.